magnetisk Naga-glastavle er den moderne udgave af en whiteboard-tavle. Den har de samme funktioner, samtidig med at den er et dekorativt element i hjemmet. Du kan skrive på tavlen med den medfølgende kridtmarker eller en ganske almindelig whiteboard-marker. Når teksten er tør, kan man nemt viske den ud igen med en tavlesvamp eller et ganske almindeligt stykke køkkenrulle. Du kan sætte kort og billeder og forskellige andre ting fast på tavlen med magneter. Du skal være opmærksom på, at det skal være super stærke magneter. Du kan ikke bruge de almindelige magneter, du normalt bruger på køleskabet derhjemme. Og det er fordi magneterne de skal have fat i metalpladen, der sidder bag på glasset af tavlen. Har du i forvejen en magnet, som ikke er super stærk, men som du er rigtig glad for, så kan du gøre den super stærk ved at sætte en magnet på bagsiden, og på den måde så bliver den super stærk. Af emballagen i butikken fremgår det, hvilke magneter, der er super stærke. Tavlerne fås i mindre, store og kæmpestore i et væld af farver. De kan kombineres på utallige måder, både som dekoration og til praktisk brug. Yderligere fås der en lang række tilbehør, selvfølgelig med super stærke magneter, både til dekorativt og funktionelt brug. En Naga-glastavle er nem at montere. Du skal blot bruge et vatterpas, en boremaskine og en skruetrækker, så er resten i æsken. Der medfølger en marker og 2 magneter i æsken med hver tavle. På bagsiden af tavlen er en metalplade forberedt med huller, klar til ophæng. Først sætter du boreskabelonen fast på væggen med tape. Brug et vatterpas, så du er sikker på, at den sidder helt lige. Bor derefter de 2 huller, der er markeret på skabelonen. Sæt ragpluksene i hullerne og skru skruerne i. Til sidst hænger du tavlen på skruerne, og den er klar til brug. En Naga-kridtmarker kan skrive på alle glatte overflader, f.eks. vinduer og spejle foruden glastavler. Markeren består af farve og kridt, der skal blandes ved hjælp af en lille fjeder, inden markeren anvendes. Ryst derfor markeren godt med hætten på, inden den bruges. Derefter er det vigtigt, at farven pumpes ned, før markeren kan skrive. Hold markeren lodret på et stykke papir og pump op og ned, indtil spidsen bliver fyldt med farve. En ring på din marker gør markeren magnetisk, og du kan sætte den fast på din tavle med en super stærk magnet. Opbevar markeren lodret med hætten på og spidsen nedad, indtil den skal bruges igen. Bliver markeren tør, skal den rystes, og spidsen skal pumpes igen. Rigtig god fornøjelse med din glastavle.